familie har reageret rigtig fint og har været rigtig god til at støtte op omkring det valg, jeg har taget. Så sent for en måned siden kom min tante og gav mig en kram og sagde, at hun var stolt af det, jeg lavede. Jeg var stolt af det, jeg gjorde, og synes, jeg skulle fortsætte. Og det er klart, det at ens familie er så god til at bakke op om en, giver en gejst til at blive ved med at kæmpe for det, man har valgt. Mine veninder har været overvejende positive. Der har selvfølgelig været nogen, som har været sådan lidt negative over, at man ikke lige kunne skrue helt ned for det sprog, man er begyndt at snakke ud på universitetet. For der er forskel. Jeg synes, det er fantastisk at gå på en videregående uddannelse, også selvom den er lang, og det er ude på universitetet. Vi føler lidt, at vi er på samme niveau med vores undervisere. Altså, de går ikke og spiller smarte med, de er professorer og sådan noget. Og vi er sådan en lille familie derude, når vi er sådan små 100 stykker. Det lyder af mange, men vi holder sammen, og vi har et rigtig fint forhold til hinanden. Det, der kendetegner en universitetsuddannelse, er typisk, at vi har meget frie tøjler. Vi skal ikke møde op, vi behøver ikke læse pensum. Vi kan sådan set gøre lige akkurat, hvad der passer os. Og der er det netop, at man er nødt til at sørge for at møde op, lave sine ting og holde sig orienteret om, hvad der sker. Det er også meget karakteristisk, at der sker mange ting rundt omkring en. Der er rigtig mange aktiviteter, som man kan deltage i. Studiemiljøet er rigtig godt. Jeg har tænkt meget over, om mit potentiale har været godt nok, om jeg har været dygtig nok til at læse jura. Mit gennemsnit for gymnasiet var lige på vippen, til om jeg overhovedet kunne komme ind. Men jeg kom ind, og jeg stod på min 19-års fødselsdag med godkendelsen i hånden. Og det gav også en sådan et rygskub til, at man kunne godt, og potentialet var der. Det, der har overrasket mig mest positivt, det er klart, at folk de er så frie, og man kan komme, som man har lyst. På rigtig mange jurauddannelser rundt omkring i landet. Der møder folk op i jakkesæt og i nederdele og skjorter. Hvis du har lyst til at komme i natbukser på Aalborg Universitet, så gør du det. Vi er rigtig frie, og der er plads til alle. Og det er noget, som jeg er rigtig glad for, og faktisk havde frygtet, inden jeg skulle begynde, at der ikke var. Hvis jeg skulle give et godt råd til en studerende, som sidder og overvejer at tage en videregående uddannelse, men som ikke helt tør, så er det bare at sige, at man skal springe ud i det. Man skal ikke være bange for at prøve noget nyt, og man må ikke holde sig tilbage, fordi at man eventuelt skal pendle, eller fordi man er bange for at snakke med nye personer. Man bliver simpelthen nødt til at prøve det, og finder man så ud af, at det ikke er noget for en, så er det ikke værre, end man kan sige fra og prøve igen.